I den her video, der vil jeg lave en gennemgang af den der app, der hedder Riser-app, jeg snakker om i en af de tidligere videoer. Og så for at lave en intro, hvor jeg ikke laver sådan en Jupay-intro, som Gex lige er opmærksom på hans side af videoen. Det kan I lige se her. Så er vi ved at være klar. Kan vi lave en JP-start? Så skal vi til at køre. Det er sådan, at altid lyder, når det starter. Gex har forstået det. Selvfølgelig skal jeg have bedre lyd på. Det skal jeg nok lave. Men det kan vi jo teste den her video. Men lad os lige få gjort klar, så kommer jeg afsted. Det her det er egentlig bare lige line up af alle udstyret, jeg synes man skal have på. Især hvis man kører motorcykel i trafikken, når du kører på bane, så skal du altid have sådan noget på. Rygskjold og læderjakke og en todelt dragt, ligesom min. Plus selvfølgelig have sådan en punkt med, og så skal vi lige have gang i appen. Ser ud. Kan man se en skid? Ja, det kan man godt. Jeg holder inde i byen. Jeg ved cirka, hvor jeg skal hen. Eller så ved jeg ikke, hvor jeg skal hen. Så siger jeg bare adventure. Så siger jeg skal til min mors fødselsdag i aften. Så jeg skal maks bruge, lad os sige, 1,5 time. Så siger jeg update. Og så lige nu så har jeg super curvy på. Så laver den en rute, og så kører man den, og så er man tilbage inden for 2 timer og 27 minutter. Gex, nu prøver vi. Hold vejret, Jeppe. Tænk over hold vejret. På nøgler ind i lommer. Hold vejret. Hold vejret, hold vejret, hold vejret. Nu bliver du til at trække vejret. Så. Nå, lad os komme i gang med at pakke den her søde lille missekæt ud. Så der bliver det ligesom ikke rigtig gjort noget ved. Men egentlig også den første video, hvor jeg sådan har mulighed for at få kørt på den med det nye schema på video. Fjerner vi lige bordet her. Det kan vi godt lige gøre. Sådan der. Fino bombino. Og så kan jeg fortælle, at der er blevet bestilt nye kåber, som bliver grøn, og så fader over i sort. Så bliver røven også grøn, og så kan det være, at jeg lige skal have fikset dem her. Og så kommer der ikke til at være det der hvide plamage nede på bunden og sådan noget. Så det bliver spændende. Hej, og velkommen til Jeppes kanal, hvor vi i dag skal snakke om vejrtrækningsbiler. tænker, at jeg lige holder på motorvejen, og så kører vi mod, ja, vi skal ind hjem, altså vi skal ind mod hårdt, så vi tager den her. Det er også en fornøjelse
fornøjelse efter alle de der lånecykler, hvor der ikke er en skid lyd på. Og så komme over på min egen, hvor der er lidt væs igennem. Fuck, det er nice. Okay, jeg nå en cheese. Ej, det tager ikke mig en halv time at køre til Horsens her fra Vejle af. Det nordlige Vejle. Overhovedet. Så skal lige have en cheese. Det der, Jeppe, det er ikke en cheese. Men det sæt mig ikke. Det er kraftedeme vigtigt sagt, det der. Nu bliver det også til gengæld, hvad det er. Det er en tankstation. Og jeg har nemlig Circle K-card. Så jeg kan lige smide kornet i maskinen, ikke? Og så bare tank. Og så er der bare hul igennem. Og så bare på med noget sex juice. Jeg ser ellers dejligt ud, den der. Det er da satme også sjovt at køre på. Så kommer kamera til sådan noget der. Ej, det er fedt. Det er fordi jeg laver videoer og smider det på YouTube. Jeg skal se, hvor langt, hvordan folk de kører. Og... Ja. Du kan finde videoen inde på det der navn inde på YouTube. Nå. Jeppe. Hvor langt skal du så i dag? Jeg har bare ude og teste en app på telefonen, med ude og køre i det der Grejsdal, der ligger herude. Kender du det? Nej, det er også godt. Vi er jo en, der har en søn af cykelrute, han har været ude og køre derude. Nå. Der er nogle lækre veje oppe i noget af dal, man lige kan komme på. Skal jeg lige have en cheese, og så skal jeg hjem. God lørdag. Nå, lad os lige hoppe ind og se, hvad de har på menuen. Det var godt. Det var det, der skulle til. Nu har jeg så sikkert et kvarter til at komme til Horsens. Det var fordi, jeg skulle lige trække tiden til at kunne komme bag de der knægte der. Det kunne ikke lade sig gøre. Lad os komme hjem. Tak for den her gang. Husk at smide et like og tryk subscribe, så I kan følge med. Det næste jeg får smidt op, det er lige videoen af, at jeg fik malet motorcyklen sådan her. Det gør jeg for på halvanden uge siden. Det skal vi have lavet. Vi ses i den næste video. Det her det er rigtig godt. Hej hej.